Da salig Simon Rosenbaum i starten af 60'erne skrev en vise, der hed 12 flasker whisky, så stod det altså ikke lige frem i stjernerne, at det skulle blive et af hans allerstørste numre. Faktisk så var det her nummer så svært at lære udenad, at sangere sagde, at det var umuligt. Det tog faktisk Simon selv 14 dage at lære det. Så blev det til gengæld også siddende resten af livet. Så det til sidst blev en af hans mange evergreens. Nu er der så sket det helt utrolige i år, at en af vores nye revystjerner har taget nummeret op, og guderne må vide, hvor lang tid det har taget, men han har altså lært det udenad. Ja, og så hold nu godt fast, for her kommer revyperlers Kasper Gattrup med 12 flasker whisky. Skål! Flasker whisky, hvad skal jeg med whisky, hvad skal jeg med 12? Flasker whisky, hvad skal jeg med whisky, hva? 12 flasker whisky, de skal skylles ned i skallen, skal de 12 flasker whisky, de skal skvulpe, ja de skal. 12 flasker whisky vil jeg have gennem 12'en, men det gik ikke godt, for jeg brugte ikke knollen. Tænk, jeg prøvede pænt og ærligt på at smule dem i land, men den 12'er var smart, han sagde, prøv med sodavand. 12 flasker whisky, jeg blev rigtig sur i masken, og jeg sagde, godt, så hælder jeg det helt ud i vasken. For jeg håbede, at han fik min lidenhed med mig, men han sagde bare, vasken, værsgo, så er det denne vej. 12 flasker whisky, jeg trak proppen af den første, hældte indhold i vasken, minus et glas, som jeg drak. Så trak jeg proppen af den næste, drak en sjat og hældte resten i vasken, minus et glas, som jeg drak. Proppen røg hurtigere af den tredje flaske whisky, som jeg hældte i vasken, minus et glas, som jeg drak. Så trak jeg fire vasket halsen, hældte proppen ned i resten, og glasset ned i glasset, som jeg drak. Jeg trak så fire vasket halsen, hældte proppen ned i glasset, og sjatte ned i vasken, som jeg drak. Sattede så proppen ned i glasset, hældte glasset ned i flasken, og proppen ned i halsen, som jeg drak. Jeg trak så halsen op og proppen på det næste, hældte whisky i minus whiskydrakken, som jeg chat. Sattede så vasken ned i proppen, hældte resten ned i halsen, og resten ned i maven, som en skvat. 12 flasker whisky var nu heldig vasken næsten, og jeg støttede kast op lufthavn med den ene hånd, og med den anden talte jeg de flaske vasket, vasket tolleren, synderen, ham min under ånd. Første gang så fik jeg det til 29, men så talte jeg det ikke gang til, så fik jeg det til 68. Flasker, vasker, toller, synder og propper, og en enkelt stewardess, som jeg drak. 12 flasker whisky, hvad skal jeg med whisky, hvad skal jeg med 12 flasker whisky, hvad skal jeg med whisky, hva? 12 flasker whisky, denne væske gør mig dvask i skallen. 12 flasker whisky, jeg er blevet whisky-sky. Undskyld mig lige, der er blevet whisky.